Så de kriser omkring her og nu, og jamen, det har også været rigtig efterhøjt. Ja, det har jeg også. Kold. Ja, det har jeg også. Thank you.
han vil bare have lidt tid til at tilpasse sig. Ja. Hvor er den så? Må jeg kan lide det her? Ja, det kan de vist. Nå. Sådan, så har jeg lidt græs til dem.